Nogle golfspillere har svært ved at tro på, at blot ved at gå på en frostfyldt green, så gør det stor skade. Men beviset ses i løbet af et par dage. For når græsset begynder at visne, så kan man tydeligt se alle fodspor som mørke pletter. Husk på, at en 4-bold typisk sætter 300-400 skridt på hver green. Man er dog ikke 100% sikker på, hvornår i frostforløbet skaderne opstår. Derfor er man nødt til at være meget forsigtig med spil på green i frostvejr, enten ved at aflyse starten eller vælge spil til vintergreen. Frost er en slags røriskrystaller, som dannes både indvendigt og udvendigt på græsstrået, og normalt er græsplænen jo meget stærk og tåler let vores fodaftryk, men ved frost er planten meget skrøbelig og knækker nemt. Når først strået er knækket, ødelægges plantens celler, som derfor ikke kan repareres, og græsset dør. Næste gang din tid aflyset på grund af frost, så tænk på, at græsset betaler 10-dobbelt tilbage, når vi er klar til at indtage de smukke greens, når sæsonen sættes i gang igen.